Sådan. Ja, så er vi klar. Og... Nej, Laura! Du skal da kigge ud. Og hvad er det, hun mangler rundt om skulderen? En rigtig tryllekappe. Og ved du hvad? Vi har sørme ikke mere her. Sådan. Den skal du have på her, Laura. Så ligner du en rigtig tryllekunstner. Sådan. Så. Men hvad mangler Laura så i hånden for at rigtig kan trylle? Hvad fik nu? Et tryllestøv. Ja. Se, den er her. Er det fint? Hvad er der nu galt? Nå, det er også kommet til små mirakler. Hvad så med denne her? Ja, den holder du ved, Laura. Sådan. Så skal... Hvad sagde du? Hold lige. Kaput. Hvad så med denne her? Ja, så holder du fast i den, Laura. Så skal du se. Nej, du skal ikke trylle med duer. Så. Nej, Laura, nu må du altså lige til at tage sammen. Hvad så med denne her? Ja, så holder du fast i den, Laura.